Simons Golfklub er beliggende i det smukke nordsjællandske landskab, kun 30 minutters kørsel fra Københavns centrum. Ikke langt fra skov og strand og de mange kulturelle seværdigheder, der findes i det nordsjællandske område. Den officielle åbning var mandag den 24. maj, hvor over 500 indbudte gæster var med til at kaste glans over åbningen. Blandt disse også den walisiske verdensstjerne og US Masters-vinder Ian Woosnam, der senere på dagen deltog i en skin game. Hovedbygningen på Nybogård er indrettet med værelser, der kan lejes af klubbens medlemmer og andre golfentusiaster, der sætter pris på smukke omgivelser. Men lad os starte med et godt råd for Ian Woosnam til de mange golfspillere, der stadig gerne vil forbedre deres spil. Keep your head still. Keep your head still, practice with your feet together, and that gives you a good turn, and then gives you good balance. Katja Andersen, kendt fra Superchancen, var indforskrevet som nummerpige, og her har de første mand på tee. Nummer 1 spiller til dagens skin game er Ian Woosnam. Okay. Men inden dagens match var der tid til en halv times golfklinik med den lille valiser. Og det var en veloplagt Ian Woosnam, der underholdt de små 3.000 tilskuere. Okay. I'm warmed up now. What basically you've got to get right in a golf swing to start off with is your grip, your posture, your stance, and your alignment. If you don't get that right, basically, you haven't got really much chance of hitting the ball straight at all. Det er den engelske golfarkitekt Martin Hawtree, der har designet banen. Og det er der kommet en både smuk og vanskelig bane ud af, hvor det kuperede nordsjællandske landskab kommer til sin fulde ret. Men klubben kan også tilbyde topmoderne indendørs træningsfaciliteter med blandt andet golfsimulator og indendørs bunker. Til rådighed for såvel klubbens medlemmer som andre golfentusiaster, der dog må betale for disse fornøjelser. Men inden dagens skin game var det tid til, at klubbens grundlægger Arne Simonsen med et velplaceret klip kunne erklære Simons Golfklub for åbnet. Og hermed er Simons Golfklub nye baneanlæg åbnet. Det var naturligvis Ian Woosnam, der fik fornøjelsen af at slå det første officielle slag på banen. Og her skal de se, hvor effektfuldt det kan gøres, når man hedder Ian Woosnam. meter er hullet, og det er faktisk temmelig langt. Men ikke for Woosnam. Et smukt og effektfuldt åbningsslag, og banen klar til spil. Og modstanderne var Anders Sørensen, der til daglig spiller på den europæiske tour. Jakob Rasmussen fra Simons Golfklub og spiller på den europæiske Challenge Tour. Og så var der naturligvis James Pitt, der til daglig er pro i Simons Golfklub, og her fik en oplevelse for livet. Og der blev vist masser af glimrende golf. Her Jakob Rasmussens andet slag til første green. Woosnams åbningsslag imponerer. Men hvor får han alle kræfterne fra? Well, I think again, like my father was a farmer, and I did a lot of work on the farm, and so, you know, I did a lot of carrying hay bales and straw bales around, and a lot of physical work, and that obviously built my upper body up, and you know, I've always been into sports, so I've been reasonably fit, and with the good combination, with the good action, and it you can generate a lot of power from being very small. Du kan også blive medlem af Simons Golfklub. Du opnår livsvarig spilleret med mulighed for at lade spilleretten gå i arv. Skulle imidlertid det umulige ske, at du bliver træt af spillet, ja, så kan du sælge din spilleret igen. Og her dagens hole-in-one-præmie placeret midt ude i søen. En splinter ny Toyota, som ingen af de fire spillere dog fik med hjem. Anders Sørensen ville også lege med. Her et smukt birdie putt på 4 meters længde. Ja,
Og så var der 10.000 gode danske kroner hjemme til Sørensen. James Pitts havde en herlig dag. Her forsøger han sig med et vanskeligt eagle putt på 7. Men som altid i golf er der ikke langt fra succes til fiasko. Ian Woosnams kraftfulde og ukomplicerede drive skal de have en gang til. Sådan sendes bolden 300 meter ud. Men på 17. hul viste Woosnam for alvor sin verdensklasse. Med kun 2 slag har han placeret sin bold kun 30 cm fra hullet på dette par 5 hul. Jakob Rasmussen kæmper imod det bedste han kan, men ikke nok. Og Woosnam kan trille bolden i og indkassere 35.000 kroner. En flot golfdag nærmede sig sin ende. Men lad os slutte med mesterens kommentar til banen. With a bit of rain and something, it'll come together. It's looking quite good most of the holes, and all we need is a bit of rain, and the greens are super. A little long, a bit slow, but the tees are fantastic. You know, it's a very pleasant course. Which hole impressed you the most? 17th, I think. How do you do that? That's magic. Sometimes I get a bit of magic. That's what I'm supposed to do, I suppose. Og bagefter var der tid til autografskrivning og almindelig spøj og skidt. I've seen them all before anyway. I'll stay. Simons Golfklub, en golfoase i Nordsjælland, der også kan blive din hjemmebane. Hvis du er interesseret, så kom og besøg os i Kvistgård. Eller ret henvendelse til sekretariatet på telefon 42 19 14 78. Vi garanterer en golfoplevelse for livet.